Velkommen til lortereservedel.dk, cityspareparts.com. Mit navn er Jørgen Jørgensen. Jeg har siden 1979 været indehaver af et lille autoværksted i Maribo. Det synes jeg altid at holde fanen højt, både med hensyn til vores eget arbejde, men også i valget af reservedele. Gennem alle årene har jeg æret til at støtte på reservedele, der ikke har et forsvarligt kvalitetsniveau. Frekvensen af disse iagttagelser er siden 2007 steget væsentligt, specielt på området styre- og fortøjsdele. Disse iagttagelser har givet ideen til dette website. I stedet for blot en enkelt gang at brokke sig over for leverandøren på den defekte del, har jeg valgt at arkivere dokumentationen på denne måde. Samtidig giver også de øvrige aktører i branchen mulighed for at kigge med. Sitet er nu i december 2010 udvidet med en blog, der er nu mulighed for registrerede brugere at supplere med egne oplevelser. Det er blot et ufravigeligt krav, at alle oplevelser skal være dokumenterbare. Lortereservedel.dk og cityspareparts.com er et seriøst site og skal også i fremtiden kunne betragtes som sådan. Generelle vendinger om reservedelskvalitet kan ikke bruges til noget, men kun til generelt brok. Det er mit håb, at den seriøse del af autobranchen vil komme med input, for at vi sammen kan dokumentere, at ikke alle uoriginale reservedele overholder de krav, man med rimelighed kan stille. Vi bliver fra vores reservedelsleverandører dagligt bombarderet med fine ord som OE-dele, MQSP-dele osv. Det er ikke den opfattelse, jeg får, når jeg monterer de før omtalte styrtagsdele. Jeg kan blot sige, at en svale gør ingen sommer. 4 linjer med flotte ord på en hjemmeside giver ingen kvalitet. Se dig omkring på sitet. Er der noget, du kan bruge, eller har du noget at bidrage med? Brug kontaktformularen på bloggen. Tak for at du brugte tid på at høre på mig.